Jeg er i gang med min sidste praktikperiode på et botilbud, der hedder Syrenbakken. Jeg arbejder med senhjerneskadet, det vil sige folk, der har fået en hjerneskade i løbet af deres liv via en trafikulykke eller en blodprop i hjernen. Det er et fedt felt at arbejde i, da det er pædagogik på rigtig, rigtig højt plan. Jeg hedder Mads Hesse Jensen, jeg er 29 år, og jeg studerer på erhvervsuddannelsen til pædagogisk assistent. For at arbejde med senhjerneskadet, så skal man være psykisk robust. Det er altid beboernes behov for ens egen. Beboerne, de er voksne mennesker. De har deres helt egen selvbestemmelsesret, selvom de har en hjerneskade. Et helt lavpraktisk eksempel på rammer, vi arbejder i, det kan være, at vi skal flytte en stol i en af beboernes lejligheder. Vi flytter den ikke bare. Vi skal spørge, om vi må flytte den, da vi arbejder med voksne mennesker, der er afhængige af sådan en som mig. Men de skal ikke føle sig afhængige. Det er en vigtig pointe. I et botilbud som Syrenbakken, der har beboerne deres egen lejligheder. Og hver lejlighed, det er en ny arena for mig at være på. Der er ikke to lejligheder, der er indrettet ens, lige så vel som der heller ikke er to beboere, der er ens. Det, der gør mit arbejde spændende, det er, at ingen dag er ens, og det er et kæmpe plus. Der er ingen, der ved, hvordan den enkelte borger har det, så jeg er nødt til at tage den mentale temperatur hver dag. Jeg kan ikke komme fløjtende på arbejde, for eksempel, for jeg ved ikke, om der er en beboer, der synes, det er en mærkelig lyd, eller om det kan trække noget hos den enkelte borger. Det er små ting, der kan trække en beboer, og det skal man bare være opmærksom på. Kodex er nok, at man skal være der, uden at være der. Jeg har 10 beboere lige nu, som jeg arbejder med i min praktik på botilbud. Beboerne er vidt forskellige, og det er min opgave at være der for dem alle på deres præmisser. Men jeg er også ham, der godt kan finde på at gøre det, men ikke må, hvis jeg vurderer, at det er det, der skal til. Det kan være et eksempel med, at jeg fyrer op for radioen, eller bare slår ud i sang. Bare gør noget ud af det blå. Det handler mig om at kunne læse situationen og kunne guide i en retning, der er god for alle. Jeg har en beboer, der står med armene åbne hver dag, når jeg møder ind, og han siger, det er jo dig. Og ja, det er jo mig. Og så får han en kæmpe krammer. Og det er jo bare priceless. Det er bedre end penge. Det er fantastisk. Jeg elsker simpelthen mit arbejde. Jeg har med min uddannelse til pædagogisk assistent været i praktik på en skole og i en SFO samme sted. Jeg har arbejdet en til en med en dreng inden for specialområdet. Mit arbejde nu med senhjerneskadet, det er spændende på en anden måde. Fordi pædagogikken og det kognitive arbejde er på et helt andet plan og niveau. Generelt så handler den her uddannelse om at forstå krop og sind, ikke kun hos en selv, men også hos borgeren, da det skaber en sammenhæng, og hvordan vi arbejder med alle de udfordringer, som måtte opstå igennem et liv, både psykisk, men også fysisk. Min egen skolegang, den har ikke været nem. Jeg har gået på specialskole og fik en diagnose som ADHD og mild grad af autisme som voksen, altså efter jeg blev 18. Jeg har krudt i røven, som man siger, og jeg blev mobbet de første år af min skoletid, og min måde at reagere på, det var at være fysisk udadreagerende. Dengang, der var jeg ikke diagnostiseret. Jeg skulle bare rette ind og passe ind. Men der var ikke en speciel kasse til mig, så det kunne ikke håndteres på samme måde som i dag. Jeg kæmpede mig igennem et skolesystem, hvor vi godt kunne nedbryde kassetænkningen, hvis det stod til mig. I dag, der har jeg en færdig EGU, været på kokkeskolen. Jeg har været ude at sejle og arbejde ufaglært på hotel og i restaurationsbranchen. Det har først været sent, jeg fandt ud af, at jeg brænder for socialområdet. Socialområdet, det er et felt, hvor mange af mine kompetencer og erfaring gennem livet, det kan komme i spil. Og det gør bare, at tingene de bliver meningsfulde for mig. Og hver dag, det er bare noget, jeg elsker, fordi det er nogle opgaver, der skal udføres. På uddannelsen går man ikke bare på en skole. Vi arbejder i scenerier, så vi får tingene til at ligne virkelighed. Så vi står med de bedste ting i vores rygsæk, når vi er klar og færdigudlært. Vi har sengestue, aktivitetsrum, og så har vi et snusrum, altså et sanserum. I forbindelse med min uddannelse har vi i Teams arbejdet 3 dage med innovation og udvikling. Mit team udviklede en badestol for svagtgående og for eksempel ældre, der har behov for hjælp til vask. Vi kvalificerede os til finalen via Nordjyske Nyskaber, der er et tværfagligt projekt, hvor forskellige fagligheder virkelig kan spille sammen. Vi endte med at vinde konkurrencen og har fået kapital i ryggen til at udvikle stolen, få patent på nogle designelementer, og hvem ved, måske sætter vi den i produktion. Det er en anden måde at arbejde med socialområdet på. Jeg har fundet min vej i uddannelsessystemet og et felt, hvor jeg kan gøre en forskel som den person, jeg er. Og det synes jeg generelt er rigtig vigtigt.